Hey, BG Bricks her. Så er det blevet tid til at kigge på, hvordan det er gået med salget i min Bricklink-butik her i januar 2021. Og jeg kan allerede nu afsløre, at der er blevet sat nye rekorder i butikken. Og hvis I har lyst til at se, hvad det er for nogle rekorder, jamen så tag det lige at hænge på. Og ellers, hvis I ikke har fået tryk på den abonner-knappen, så tag det lige at få tryk på den, så I kan følge med, når der kommer nye videoer fra mig. Ja. Men ellers, så lad os prøve at kigge på det. Så lad os prøve at kigge på, hvordan tallene ser ud her i butikken for januar måned. Hvis vi starter med at kigge på, hvor mange dele jeg startede ud i butikken med, jamen så startede jeg med lige under 30.000, eller rettere sagt 29.788 dele. Jeg sluttede måneden på lidt over 30.000, på 30.281 dele. Og i løbet af januar måned, jamen der fik jeg solgt 3.317 dele. Det er ikke denne måned, jeg har solgt allerflest dele i. Jeg tror både december og november, der havde jeg solgt næsten 3.500 dele, eller lidt over 3.500 dele. Derudover så fik jeg tilføjet 3.810 dele, og det er selvfølgelig derfor, jeg ender på lidt mere end det, jeg startede med. Men hvis vi så går ind og kigger på antallet af ordrer for måneden, jamen så havde jeg faktisk 29 ordrer i januar måned. Og hvis vi går tilbage og kigger på december måned, så var min bedste måned indtil dato, jamen der var jeg oppe og have 19 ordrer. Så det betyder, at jeg havde 10 ordrer mere her i løbet af januar, end jeg havde haft i den bedste måned indtil da i december. Så det er jeg rigtig godt tilfreds med at have 29 ordrer på en måned. Jeg gik ellers og håbede indtil det sidste på, at det ville komme op og have 31 ordrer, så jeg havde i gennemsnit 1 ordre per dag. Men de sidste 2, de nåede desværre ikke komme ind, men derudover så er jeg rigtig godt tilfreds med at have de 29 ordrer om dagen. Hvis vi så går ind og kigger på, jamen, hvor meget har de her 29 ordrer så givet i omsætning. Og der er jeg oppe og have næsten 6.000 i omsætning, 5.828 kroner. Og det er igen, hvis man nu går ind og kigger på, hvordan min næstbedste måned, eller hvordan min bedste måned så ud indtil dato, jamen så er det december måned, hvor jeg er oppe at have 4.500 cirka i omsætning. Så en stigning fra december er på 1.300, hvilket er cirka 25-30% eller sådan noget over det. Så det er jeg rigtig, rigtig godt tilfreds med, og jeg håber selvfølgelig, at det kan fortsætte i de følgende måneder, der nu kommer. Så ny rekord både for ordre og omsætning her i min butik. Hvis vi så prøver at gå ind og kigge på, jamen, hvad havde de forskellige ordre, hvad lagde gennemsnitsværdien på de forskellige ordre, jamen, så lagde jeg dem på lige over 200 kroner. Og det var egentlig også det, jeg havde håbet på, da jeg lavede mit nytårsforsæt, som hvis I ikke har set det, jamen, så smider jeg lige et link til det fra den sidste video, jeg lavede med min salg her. Og der håber jeg på, at jeg kunne have en gennemsnitlig værdi på de 200. Og selvfølgelig så håber jeg også på, at jeg kunne have en omsætning på 3.000, og så 15 år, og så kan man sige, de er alle sammen indtil videre pænt stykke over det i hvert fald. Men hvis vi prøver at kigge på den omsætning på de 5.828 kroner, så kigger på, jamen, hvor meget udgør fragtudgifterne så i det. Jamen så fragtudgifterne og PayPal-gebyren, jamen de udgør, eller fragtudgifterne først, de udgør 1.136 kroner. Og PayPal-gebyr og Bricklink-gebyr, jamen de udgør 348 kroner cirka. Og hvis man kigger på samlet på dem, jamen så er det 1.400, knap 84 kroner, der er blevet brugt i fragtudgifter og gebyr. Og hvis jeg så går ind og kigger på, jamen hvad har de her dele her så kostet dem, jeg har solgt, jamen så har de kostet 2.087 kroner. Og det ender med at give en profit på 2.257 kroner. Så alt i alt, så har det faktisk været en rigtig god måned her for mig her i januar måned. Og hvis de her måneder her, eller hvis de kommende måneder, de kan fortsætte lige sådan, jamen så er jeg rigtig, rigtig godt tilfreds, og så ender jeg også langt over det, kan man sige, i forhold til, hvad jeg egentlig havde af nytårsforsæt. Men nu må vi prøve at se de følgende måneder, hvordan det ser ud der, om det bliver ved med at fortsætte sådan her, eller der kommer noget nedgang i det. Men ellers, hvis I har nogle spørgsmål til min salgstal her, jamen så smid dem da lige i kommentaren nedenunder. Og ellers kan I lide videoen, jamen så giv den da lidt like. Og ellers så husk nu at få abonnere på kanalen, så I kan følge med i, når der kommer nye videoer. Og ellers så ses vi bare derude og ses i den næste video.